Kære du, velkommen. Tag et øjeblik til at lande her i dig. Luk dine øjne, hvis det føles trygt, og når du er klar til det. Du behøver ikke at gøre noget rigtigt. Du behøver ikke at præstere. Bare mærk, at du er her nu. Mærk underlaget under dig. Mærk din krop. Den behøver ikke at være på nogen bestemt måde. Bare vær med det, der er. Tillad dig selv at trække vejret en smule dybere. Måske kan du lade dine skuldre sænke sig. Lad maven bløde op. Lad kroppen vide, at den er tryg. Du er ikke forkert. Du bærer måske på noget, der ikke er dit. Gamle mønstre, gamle historier, gamle følelser. Men lige nu, her, får du lov til at lægge det fra dig. Forestil dig, at du langsomt begynder at vende hjem. Ikke til et sted uden for dig selv, men til den ro, visdom og kærlighed, der allerede bor i dig. Her i denne meditation er der plads. Plads til dig. Plads til alt det, du er, og alt det, du ikke længere behøver at være. Måske vil du opdage, at der dukker følelser op undervejs. Gamle følelser, glemte stemninger, måske endda tårer. Det er helt okay. Alt, hvad der viser sig, er velkommen her. Vi skal ikke skubbe noget væk. Vi skal ikke fikse noget. Vi skal bare give det plads. Og møde det med kærlighed og nysgerrighed. Du er ikke alene i det. Du guider dig selv, og jeg er med dig hele vejen i energien. Så lad os begynde. Med kærlighed, med nysgerrighed og med tillid til, at det, der viser sig, er præcis det, du er klar til at møde. Nu skal du møde dit indre barn. Forestil dig, at du befinder dig i et trygt rum. Et sted, hvor du føler dig hjemme. Det kan være et sted for din barndom, et sted i naturen, eller et sted, hvor du selv skaber det med din fantasi. Her er der blødt, og her er der lunt, og her er der fredfyldt. Her er der ingen krav, kun kærlig ro. Og midt i dette rum ser du et lille barn. Et barn, der måske sidder alene. Måske gemmer det sig. Måske ser det på dig med store, længselsfulde øjne. Det er dig. Det er det barn, du var engang. Det er dit indre barn. Den del af dig, der engang troede, at det var forkert. At det skulle være anderledes for at være elsket. Giv dig selv et øjeblik til at mærke, se og fornemme barnet lidt tydeligere. Måske kan du ane, hvor gammelt barnet er. Måske kommer der et bestemt billede frem. Et ansigt, noget tøj, en stemning, en kropsholdning. Hvordan ser barnet ud? Er det 4 år, 7 eller måske 10 år?
Ser det bange ud? Er det trist? Eller er det forsigtigt? Du behøver ikke vide det. Du kan bare mærke, hvad der viser sig. Lad billedet folde sig ud som en stille erindring, du ikke behøver at kontrollere. Gå stille hen til barnet. Sæt dig ved siden af det. Mærk, hvordan du med din tilstedeværelse siger: jeg ser dig, jeg hører dig. Du er ikke forkert. Du har aldrig været det. Bliv hos barnet. Med ro. Med blødhed. Du skal ikke presse. Bare være. Og hvis det føles rigtigt, så tag barnet i dine arme. Hold det tæt. Eller lad det sidde ved siden af dig. Sig efter stille med kærlige ord: jeg ved, du troede, du var forkert. Men det var du aldrig. Det var aldrig dig, der var noget galt med. Du gjorde det bedste, du kunne, og det var mere end nok. Jeg forstår dig nu. Jeg ser dig. Jeg tror på dig. Jeg er her nu som den voksne, du altid har haft brug for. Jeg vil passe på dig. Jeg vil lytte, når du er bange. Jeg vil holde dig, når du føler dig alene. Og jeg vil aldrig, aldrig forlade dig igen. Du er ikke forkert. Du er dyrebar. Du er værd at elske, helt præcis som du er. Langsomt løfter barnet blikket. Du møder dets øjne med dine. Roligt, nærværende og kærligt. Og i det blik opstår en stille kontrakt. Et løfte, som ikke kræver underskrift, kun nærvær. Du lover at være her, at stå ved det, at rumme det, at elske det, ikke bare i dag, men hver gang det har brug for dig. Ingen afvisninger, ikke mere ensomhed. Du er den trygge voksne nu, og barnet mærker det. Det mærker, at det ikke længere skal bære det hele alene. Du kan lade blikket sige det, og hjertet ved det allerede. Jeg er her nu, og jeg bliver. Lad denne kontakt synke dybt ind i dit system. Mærk, hvordan det føles at have fundet hjem. Ikke fordi noget blev fikset, men fordi noget endelig blev mødt. Lad billedet af dig og dit indre barn langsomt forsvinde. Men vid, at forbindelsen består. Den vil altid være der. Du kan komme tilbage til det her rum, når som helst du har brug for det. Træk vejret lidt dybere nu. Mærk din krop. Mærk dine fødder. Bevæg dig lidt, hvis du har lyst. Og når du er klar, så åbner du øjnene med et kærligt lille smil til dig selv. Velkommen hjem.